opnår du det, når du fylder din skål med havregryn, og der ikke er mere mælk? Det er lort. Det der, når du skal købe bajer, DP er udsolgt. Det er lort. Det er der politiet bange for døren, og det er ikke en slipper. Det er lort. Når du kommer hjem fra en fest, og du kommer svævende på en wienerbrød. Det er lort. Kender du det, når du har diarré og vælger at tage svømmehal? Det er lort. Kender du det, når du kører over for grønt, men du er farveblind? Det er lort. Det der, når din far finder ud af, at du går i dametøj. Det er lort. Kender du det der, når du bliver røvpullet af tre rockere? Det er lort. Drengens omklædningsrum, og der får en boner. Pras, motherfucker. Det er lort. Det der, når du træder i noget blødt og snasket, der lugter dårligt. Det er lort. Det der, når du vil hjem fra fest, og du kan bare ikke komme ind. Det er lort. Kender du det, når du er mega sulten, og så har du en pizza i køleskabet? Det er fedt. Det er fedt. Pizza i køleskabet. Is it lort, or is it fit? That is the spørgsmål. Let's look at the book.